plan, det var at blive klippet. Min lillebror gider ikke, så det må vi gøre selv. Umiddelbart kommer jeg til at gå i skole i morgen med et lorte haircut. Nu skal vi finde et lemmet, der har en rund form. Der er ikke rigtig noget, jeg kan gætte, hvis vi bruger den her. Ser det godt ud? Ja, nej. Hvad? It's time for the big reveal. Wait, what? Så skulle det fint ud. Hvad med Basic Boys? Rigtig lige. Min logik lige nu, det er klipper det kort i siden, så at det om 4 dage ser okay ud. Fuck, jeg kan mærke, at jeg ramte den der. Wow, det var godt det der. Agree lige. Bare sig, at det er godt. Fordi ellers så får jeg dårlig selvtillid. Fuck, jeg er lækker lige nu. Damn. Damn. Look at this. Jeg er helt seriøst, det er rent faktisk ret imponerende. Nej. Nej, hvad er det der? Hvad er det der? Oh my god. Oh my god. Kæft, du ser godt ud, min ven. Vi må tjekke, hvad en mand kan gøre. Begå krig, elske folk og klippe hår. Det er sindssygt. Folk siger, at man ikke skal røve perfektion. Jeg tror sgu, jeg er enig. Så vi done. Jeg kommer ret hurtigt, så der skulle ikke så meget til. Jeg skal faktisk bare se mig selv. Det var sgu det. I ser jo meget ruder, mand. Utroligt, hvad man skal finde sig i. Man skal bare have en kæmpe. Det sagde jeg ikke. Det hørte jeg ikke, mener jeg. Man skal bare tage sig sammen. Så er det. I'm him. Er det stadig så stemt? Nej, det er perfekt. Oh my god. Du har hvad? Det er sådan en trappe, der går her. Så. Hvad? Det kaldes fashion. Star. Okay. She doesn't get it. Loki forstår mig.